Hej. Vi er så heldige, at vi skal give prisen til årets kvindelige hovedrolle. Og de nominerede er... Alba August, The Rain, Ann Eleonora Jørgensen, Herrens Veje 2, Danica Sulcic, Kriger, Lene Maria Christensen, Friheden, Sofia Helene Broen, 4. Og roberten for årets kvindelige hovedrolle i tv-serie er... Det er da ikke måske! Fuck! Ann Eleonora Jørgensen! Anne, så kan du ikke finde en forklaring. Du kan måske bare... Du kan måske bare prøve at være der for mig. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for. Tak til Robertkomiteen, og tak især til de mennesker, der har været så skønne at stemme på mig. Det er jeg taknemmelig for. Meget taknemmelig for. Tak til Camilla Hammerich, Tatum Prise, Carina Dam, Poul Berg, Garfield. Tak til Kasper Munk. Tak til Louise Fredberg. Og tak til mine fire unge kolleger, Simon og Morten, Fanny og Camilla, kæmpe fornøjelse. Kæmpe fornøjelse. Jeg glæder mig til at følge jeres vej, fordi den bliver sindssygt spændende, og jeg ved, at jeg vil sidde stolt og føle, at jeg har en lille aktie i jeres start på jeres karriere. Lars, min skat, min ven, tak for dansen. Tak for to vilde år. Tusind tak. Osvald, Carla og Rasmus, I er det bedste, jeg ved. Tak for den her. Tillykke til Anne. Stort tillykke til Anne. Vi går direkte over til årets mandlige hovedrolle i